det er kivet. Det kommer der fra Legoland. Hvor er det? Det kommer. Kan du se det, hvor den bare falder ned, så? Når den er deroppe. Ja! Nope, altså, den er nemmere at se. Prøv at se, så falder den bare ned, og alle skriger. Las Vegas. Nej. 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 N